Velkommen til Polen. Vi er taget på den her jagtrejse sammen med Gamekeeper og Bulls Jagtrejser. Vi er lige ankommet til det her fantastiske, rustikke polske hotel, som har været et gammelt vodka-destilleri. Vi skal jage bukke. Det er slutningen af juli måned. Brunsten skal være i gang, og vi har 3 kæmpestore jagtrevier at jage på. Vi er lige kommet, som sagt, og nu venter vi bare på guiderne samler os op, og så skal vi på jagt.